har jeg 2. Nej. Run. Det passer. 5. En til dig, en til mig, en til mig, en til mig, en til... Nej. Chips. Ej. Ja, jeg har strækmærker på ballerne. Hvad er det med folk her og gamle rollator? Ej, kom med. Ja. Jeg må også lige ned og samle op den. Jeg er godt klar, hvor der ligger dernede. Nej. Ej, jeg vil heller ikke vide. Jeg tager rullestolen. Ej, vi snakker op senere. Jeg hedder Paul. Nej. Filmer du? Godt under halsen. Superwagon! Kan du få det hele med? Nu lukkede han af. Hvem? Lasse. Han gider ikke snakke med Hvad er det mig. så? Hvad er det så? Han kalder mig Ser. Ved du hvad, Lasse? Vi skal i Djurs i dag. Ja, ikke? Vi skal have flere chips. Ej, nu må jeg også. Hvorfor er de tørre chipsene? De bliver mere brød. Hallo? Har du et karma? Rider! Ej. Hvornår kommer din far hjem? Det ved jeg ikke, sen i aften. Godt. Så dør jeg. Ved du godt det? Så kan jeg ikke komme med til din konklusion. Yes, så er bedst reddet! Selvom baby. Yes. Jeg tror, de vil være færdige. En til mig, en til dig, en til alle. Fisk til mig, fisk til dig. Se, de bøjer her, når de er fast. Fisk til mig, fisk til dig. Sådan er det fra start af. Og sådan ender de. Så skal de vende sådan her. Fisk til mig, fisk til dig, fisk til alle. Ved du overhovedet, hvad der er lagt på den radiator? Hvad? Ved du overhovedet, hvad der er lagt der på? Og døde dyr. Nu tror jeg, at de snart skal vendes. 1, 2, au. Se, den er godt gennemristet. Au. Det ryger herovre. Brødder! Okay, jeg kunne komme en nåse. Det var dine spisevaner. Hold din kæft.